Jeg ved ikke, hvorfor jeg visker. Hun skal alligevel op. Men jeg vil gå ind og vække hende. Vi ses lige om lidt igen. Vi skal i vuggestue. Sådan, vi er på vej til vuggestuen, og vi har ikke... Altså, vi stiller roligt på den. Stiller roligt, så vi har masser af tid. Det har vi faktisk ikke. Vi har gået lige til tiden. Så vi burde have stadig have fint med tid. Men lad os komme ind til byen og se, hvad dagen den byder på. Du kan bippe den af. Bare en gang. Ja. Så vi kommer frem med bussen. Nu skal vi lige aflevere hende her. Og så skal vi... Hvad skal vi så? Nu skal vi hjem og redigere os. Og hjem og gøre os klar. Nå, men jeg spænder lige tilbage om lidt igen, når der er lidt mere ro, og vi har faglet været tyk her. Så vi hopper lige op og ser, hvad der sker med drengene. Og der var ikke nogen hjemme. Så vil jeg bare smutte hjemad, tror jeg. Jeg tror lige, vi hopper i... nej, hvad er det? Jo, jeg tror lige, jeg hopper i normal. Lige for at få en monsty til en tier. Og så smutter jeg hjem. Jeg tror sgu lige, jeg hopper i Lidl i stedet for. Faktisk mere sulten, end jeg er tørstig. Så ja, lad os komme ned til børn. Se, hvem jeg lige stødt på. Hej. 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 Så hvis jeg lige sidder og stener lidt YouTube og sådan noget, op med at tage ud af dem. Og nu vil jeg smutte hjem og få redigeret. Og så skal jeg faktisk sende til byen igen i aften. Så jeg tror bare lige, at jeg smutter hjem og... Hvad skulle gå i bad her? Nå, jeg skal hjem og hente noget tøj og redigere og sådan noget i hvert fald. Så lad os komme hjem. I bussen. Så er vi ved at være hjemme. Der er lige noget, jeg vil sige. Jeg ser kun YouTubere fra Zambolia. Jeg er desværre ikke så international. Eller indlandet hedder det, når jeg ikke ser danskere. Jeg ser kun YouTubere fra Zambolia. Ej, spøgelses side. Jeg ser masser af forskellige danske YouTubere og alt muligt andet. Forresten, så tror jeg alligevel... hvad hedder det, bare lige sådan hurtigt nævne nogle af alle dem, jeg ser, der vlogger, altså. Og der er jo Christian Drastrup. Jeg skal nok lægge link til dem alle sammen dernede. Der er Christian Drastrup. Og der, hvad hedder det, der er Icy, der er, hvad hedder det, der er Henrik, og der er Food, der er der Let's Try Vlogging, er der også. Dem har jeg glemt nogen. Nej. Jeg tror ikke, jeg har glemt nogen, der er ved at se. Jeg ligger en link til alle, men jeg synes, der er ved at se dernede, der er sådan en daily vlogger. Så ja. Jeg tror ikke, jeg har glemt nogen. Har jeg det? Men dem, jeg lige nævnte, det er jo alle dem, der daily vlogger. Altså laver en video hver dag. Det er ikke sådan nogen, som har fedt og højben, ikke? Og Albert Dyrlund og sådan nogen. Det er ikke dem, jeg mener. Dem, der daily vlogger hver dag. Og der mener jeg ikke, at jeg har glemt nogen. Og I behøver ikke at skrive nogen ned i kommentaren.
Regninger, mand. Hvem gider jeg fandme ikke at kigge på? Lad os komme ind. Jeg fik lige en lukker der. Ej, jeg er bumpet nu. Jeg tror, jeg smutter i bad lige for lige at friske sop, og så skal jeg noget tøj, så skal jeg ind mod byen til det der. Lad os få det gjort. Kom i bagved. Så er vi ved at bade. Nu skal vi noget tøj. Sådan. Så er vi klar. Jeg kommer til at tænke på noget. Vi har lidt travlt, men jeg kommer lige til at tænke på noget. Jeg er ikke overdressed i det her, er jeg det? Sådan. Jeg bliver aldrig nogen sådan overdressed, jeg ligner fucking gud lige meget hvad. Bare at jeg har iført min hud, så er jeg overdressed. Men lad os komme derned nu, vi har småtravl. Så er lige bussen, den kørte faktisk. Den sagde heller, rejseplanen sagde, at jeg skulle gå hjemmefra lige nu her. Jeg skulle lige ud med skralde først. Men lad os komme ind til byen. Kommer lige til tiden. Nu ser jeg bussen, den har været foran mig. Kom før. Så jeg tænker, jeg kan se den, den er kørt dernede. Så sådan jeg kom før, så den kom meget før. Men lad os håbe, at den er lidt forsinket, så, som den plejer at være. Det er den, for den kommer lige der. Super. Yes, man. Lige hoppe ind i 7-Eleven, for jeg skal have noget sukker til min hjerne, eller så går jeg helt død. Der er en tola i dag. Jeg hopper lige op til drengene her med min rygsæk, og så skal jeg dernede, fordi de faktisk tror, at døren er åbnet nu her. Men det starter klokken 8, og så skal jeg lige ned og flotte mig. Men nu skal jeg lige op med den rygsæk her. Hej. Hej. Prøv lige ned. Nå, okay, hvad? Den her er bare trykket til den. Sygt. Men ja, så lige og laver musik eller indtil jeg skal afsted. Jeg tænker, nu er det en filmfestival, så ligesom er sådan en startshow til det, så tænker jeg lige, at tog de her briller på. De ser lidt meget kunstnerisk-agtigt ud, gør de ikke? Det kan godt være, at jeg tager dem af hen aften, men nu kigger vi på det. Thank you.
er fucking sulten. Jeg skal på bull. Jeg skal lige mødes med Mathias, og så går vi på bull. Og så tager jeg lyst til en bøks. Nu skal vi satme ind i den her burger, man. Hold kæft, jeg er sulten. Hej. Jeg vil gerne bære noget at spise. Ja, hvad kan vi tænke jer? Du har glemt din drikkelse. Ja. Så er der fandme frø i, mand. Det er spild. Der er bare ikke nogen, der siger det. Mommy! Du var fandme godt med noget mamme. Ikke? Vil du ikke have din Mountain Dew, så jeg ikke har, du ikke har min? Jo, så er der mere tilbage i. Ja, der er ikke mere i min. Du har bare taget en tom flaske, det vil jeg. Sig mig så tak, ikke? Tak. Idiot. Nå, vi skal hjem. Skal jeg sige til dig, Bobber, chill max out?